100% agree that the teen years like are not the best years of your life. Like I was like, I've made out with more hot guys in my 20s than I have in my teen years. And that's like the metric of which I like, you know, sort of like scale my life. Du må ikke lige hænge mig helt op, men manden er 160 kroner, og det er sindssygt billigt. Prøv at tage 160 kroner for en ny livsstil, det er billigt. Ja, det er lukket for dig. Jamen, han ikke skulle være, så skulle han have kostet 450 kroner. Det burde den have gjort. Og den blev ikke billig, selvom det er Black Friday lige om lidt. Like it's Sophie, I'm like, is it FIE? She's like, yeah, like I'm a pro at Sophie at this point. So, Sophie. Are you having a good time? I am. It's been such a seriously like has been like a very special and wonderful trip, and like I hope I get to come back in the future, or like if not next year, maybe the year after or something. We're yeah. Waiting for you. But no, maybe next year I get to bring back. Bogforum er snart ved at være slut, og der er godt nok mange mennesker, og jeg tuller bare sådan lidt rundt og er mig selv. Jeg har fået købt ikke særlig mange bøger, men ja, det er jo også meget sundt for pengepungen. Og nu tror jeg bare, at jeg skal hen og kigge på en masse skønne bøger hos Gyldendal, så ja, det er bare hygge. Ja, og nu ved jeg så ikke rigtig, hvad jeg skal lave, fordi at nu har jeg været hos Gyldendal og Høst og Sønnen og Tæller Op og Malmgaard og alle mulige andre forlag. Så nu render jeg bare og ved ikke rigtig, hvor jeg går henne og slæber på nogle virkelig tunge bøger. Det er bare fantastisk. De er virkelig, virkelig tunge. Jeg skifter hele tiden hånd med at løfte, men sådan er det jo. Sådan er det at være på bogmesse. Så det er jo bare rigtig skønt. Så siger jeg tak til Bogforum for i år. Det har været en skøn oplevelse, men også meget travl og stressende og ubehagelige til tider, men
sådan er det jo med angst, og ja, så nu prøver jeg lige at finde vejen ud, og ellers så ja, er jeg jo bare på vej hjem, så tak fordi I gad at følge med i den her vlog, det er jeg rigtig glad for. Grunden til, at kameraet måske ryster lidt, det er, at jeg skal gå med det her, og så det ser lidt dumt ud, og ja, så ja. Nå, der er vist ikke så meget mere at sige end tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, at vi ses i min næste video, og til dem må I få nogle skide gode læseoplevelser. Tak fordi I så med i dag.